Godmorgen og velkommen til den her morgenklasse, hvor vi forsigtigt vækker krop og sind. Vi starter i knæstrækket, så vi skal ned og sidde på vores underben. Det kan være, at du som mig har brug for at sidde på en yogablok her til morgen, eller det kan være, at du har en yogapude, eller folder et tæppe og lægger ind i dine knæhaser, eller ned ved anklerne. Prøv at sætte dig på en behagelig måde, så du kan sidde her med ret ryg de næste par minutter. Når vi laver yin yoga, så sidder vi i stillingerne et sted mellem 3 og 5 minutter. Så prøv lige at bruge et par sekunder på at sikre, at du sidder på en behagelig måde. Du må gerne kunne mærke et stræk, men det er ikke meningen, det skal være hårdt, eller at du skal anstrenge dig for at kunne være i stillingen. Det kan være, at du mærker strækket ned omkring dine ankler, eller måske op omkring dine knæ, eller hele vejen op langs dine lår, op til der, hvor benene sidder på. Prøv bare at mærke strækket, og mærke, at det er okay, og at lige nu, så vækker du forsigtigt din krop op. Yin yoga, det er det langsomme og det rolige, hvor vi giver os tid til langsomt, at kroppen vender sig til strækket. Det stimulerer det parasympatiske nervesystem, som er det nervesystem, der opererer, når vi er i ro og sikkerhed. Det er der, hvor vi kan tænke store tanker og falde til ro og føle glæde. Så når vi træner yin yoga, så træner vi både kroppen ved at strække den og gøre den smidig og fleksibel. Og samtidig så træner vi vores sind og vores nervesystem til at kunne være i ro og mærke velvære og tilfredshed. Prøv her til sidst at runde en lille smule ryggen og mærke, at strækket bliver en lille smule mere intenst. Prøv at mærke, hvordan det føles at sidde her. Bare giv plads til det, du føler. Prøv at være opmærksom på, hvordan du trækker vejret. Er det små overfladiske vejrtrækninger, eller er det dybe vejrtrækninger? Hvis det føles okay for dig, så prøv om du kan gøre din vejrtrækning lidt langsommere, og hjælpe kroppen og sindet med at få ro på. Sæt dig nu op igen, og vi skal nu om at sidde på numsen til stillingen, der hedder sommerfugl. Igen kan det være, at du har lyst til at sidde på en yogablok, eller på et tæppe eller en pude. Og det kan også være, at du bare vil ned og sidde på yogamåtten. Men sæt dig godt til rette og samle fodsålerne foran dig, og lad knæene falde ud til hver side. Det kan være, at du skal have fødderne lidt længere væk fra kroppen, eller det kan være, at du vil have dem lidt tættere på kroppen. Men prøv at mærke, hvad der føles rigtigt for dig i dag. Og det kan godt være, at hvad der føles rigtigt i dag, ikke var det samme, som det var i går, og måske som det er i morgen. Men prøv bare at mærke, hvordan kan du sidde et behageligt sted, og samtidig mærke strækket i dag. Ja, i sommerfuglen, så mærker vi et stræk langs vores inderlov og vores hofte. Prøv her at rette ryggen godt op, og så kan du læne dig en lille smule længere frem, hvis det føles rigtigt. Og det kan også være, at du bare har lyst til at sidde her med ret ryg. Når vi laver yin yoga, så strækker vi vores bindevæv. Og for at strække bindevævet, så skal vi slappe helt af i vores muskler. Bindevævet, det er de fibre, der sidder både inde i vores muskler og ude langs vores muskler, og binder muskler og knogler og led sammen. Det der sker, det er, at når vi strækker det, så begynder kroppen langsomt at nedbryde bindevævet og bygge nyt bindevæv, som er mere fleksibelt og smidigt, sådan så at kroppen nemmere kan klare strækkene.
husk at trække vejret her, mens du sidder i stillingerne. Det er ikke meningen, du skal holde fast i noget, men prøv bare at give slip og lade luften flyde ind og ud naturligt. Prøv nu at gentage efter mig, enten ved at sige det højt, eller ved bare at gentage ind i hovedet. Jeg er god nok, som jeg er. Jeg behøver ikke gøre noget for at være god nok. Jeg ved, at jeg er værdifuld. Jeg elsker og værdsætter mig selv. Jeg er god nok, som jeg er. Jeg behøver ikke gøre noget for at være god nok. Jeg ved, at jeg er værdifuld. Jeg elsker og værdsætter mig selv. På samme måde som vi kan træne vores krop og blødgøre vores bindevæv med at lave yogastræk, så kan vi også træne og blødgøre vores sind og vores tanker, hvis vi sørger for at fodre det med gode ting og gode tanker. Så når vi for eksempel siger bekræftelser, som vi lige gjorde, så prøv at mærke, hvordan det føles. Det kan være, at det føles dejligt, og at det føles sandt. Det kan være, at det ikke føles sandt, at du ikke kan mærke det, men det er okay. Prøv bare at give plads til, at ordene må være der. Og så kan det være lige pludselig en dag, at de føles rigtige. Det kan også være, at de ikke gør det. Men lige meget hvad, så træner du sindet og dine tanker til at fokusere på de positive ting, ved at stimulere de positive ting. Hjælp nu forsigtigt dine knæ op igen, og vi skal igen ned på alle fire. Vi samler stortæerne bag ved os, og tager knæene ud til hver side af yogamåtten, og sætter os ned over vores hæle. Tag så hovedet ned i yogamåtten, og prøv at strække armene ud foran dig. Prøv at komme helt op på fingerspidserne, sådan så du virkelig strækker hele vejen ned fra halebenet, og hele vejen op til det allerøverste af din rygsøjle. Og kom så ned med arme og albuer, sådan så du kan slappe af i stillingen. Det kan være, at du skal have armene lidt længere ud til siden, sådan så der er bedre plads til din ryg. Prøv igen at finde dig til rette, sådan så du kan være her i stillingen i et par minutter. I barnets stilling stimulerer vi strækket omkring lænden og hele vejen op langs ryggen og ud i skuldrene. Og samtidig så får du et stræk for knæ og hofte. Så det er på mange måder en helkropsstilling. Igen prøv at finde tilbage til din vejrtrækning. Og mærke, hvordan luften fylder dig med ny energi, når du trækker vejret ind. Og på, hvordan du kan give slip både på luften og på de ting, du ikke har brug for at holde fast i lige nu. Prøv at mærke, hvordan det er bare at sidde her i stillingen. Det kan være, at du kan mærke ro. Det kan også være, at du kommer til at lægge og tænke på de ting, der skal ske i dag. Det er ikke forkert, men prøv på at give slip på det. Det må gerne være der, men du behøver ikke give energi til det lige nu. Lige nu, så laver du yoga og fokuserer på noget, der er godt for dig. Prøv at tage en sidste dyb vejrtrækning her i stillingen. Og ud igen. Kom så op på alle fire igen, og vi skal nu ned og ligge på ryggen. Så kom ned først på numsen og læg dig så om på ryggen. Lav lidt mellemrum mellem dine fødder og armene og hænderne ned langs siden af kroppen. Prøv at vende hænderne, så de vender med håndfladerne opad.
Vores sidste stilling her hedder Vinyasana, også kaldet dødmandsstilling. Man siger i virkeligheden, at det er den allervigtigste stilling i yin yogaen. Efter vi har lavet alle de forskellige stræk, så giver vi nu kroppen lov til at processere alle strækkene, til at behandle de indtryk, den har fået, og til at finde ro og arbejde. Prøv, mens du ligger her på yogamåtten, og mærk yogamåtten under dig. Det kan være, at du kan mærke et hårdt kul ned under den, eller det kan være, at det bare er blødt. Men prøv bare at mærke, at du er her, og træk vejret dybt til et par gange. Så vi trækker vejret ind. Og ud. Og igen en dyb vejrtrækning. Prøv at fortsætte med at trække vejret dybt her, mens jeg afslutter vores yoga-team. Du er her de sidste 10 minutter arbejdet på både at vække din krop og dit sind med forsigtige stræk og stimuleringer. Du har valgt at gøre noget godt for dig selv. Prøv at skabe en rolig og selvkærlig morgen. Prøv at mærke, hvordan det er at ligge her lige nu. Det kan være, at du mærker energien efter yogaklassen, og du er klar til at gå ud og møde dagen. Og det kan også være, at du mærker noget nervøsitet for de ting, der skal være i dag. Og det er okay at være nervøs. Og det er okay at have ting, man ikke har lyst til. Men du har givet din krop og dit sind de bedste forudsætninger for at starte dagen på en god måde. Og nu er du klar til at gå ud og gøre dit bedste. Tag en sidste dyb vejrtrækning her. Og med fortsat lukkede øjne, så prøv at finde vej op til sæderne i skrædderstilling. Bare giv dig god tid og forsigtigt kom op. Samle så håndfladerne foran dit hjerte. Og buk hovedet forsigtigt, mens vi tager en sidste dyb vejrtrækning. Namaste. Jeg ser lyset inde i dig, som også findes inde i mig. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag.